I den her video skal vi i gang med at lave den lille pind, der sidder oven på sætskruen, som er den fjerde part. Og vi klikker på File og New. Sikrer os lige den rigtige template. Vi er metrisk selvfølgelig. Og vælger lige standard millimeter her ved at dobbeltklikke. Så skal jeg starte med at lave en 2D sketch. Så jeg klikker på Start 2D sketch. Vælger mit yndlingsplan. YZ-planet. Og tager circle, fordi den minder jo meget om pinden for ansatsen. Og den cirkel her skal have en diameter på 10 mm. Og så siger vi Finish Sketch. Så går jeg op og vælger Extrude. Og den skal være 50 mm lang. Så jeg skriver 50 her og OK. Og det sidste jeg mangler at gøre nu, er sådan set bare at chamfe. Og min chamf på enderne skal være en halv millimeter. Så klikker jeg på de to der og siger OK. Så nu har jeg faktisk fået tegnet pinden for sætskruen og er klar til at gå herop, sige save og gemme den på mit hårddrev.